Det er igen kaptajn, der snakker. Det er en stor Bigfoot, der kommer. Det er ham vi er ude for, ja. Prøv at høre ham. Så kommer han. Han kommer. Nej, er der det, der postet? Luk kameraet. Løb. Det er kaptajn igen. Han har samlet sig mod til at gå og bombe ham. Han kommer. Nu går han amok. Vi tager en småvåben. Løb. Han kommer. Henning, løb. Henning. Kom Henning, vi skal have bolden. Kom. Kom. Du skal ikke give ham den, Henning. Din idiot. Henning, nej. Han går mok. Han går mok. Ind i skoven igen. Kom, vi flytter ham. Henning. Løb nu til, Henning. Henning. Vi kan ikke følge med derind. Han går mok. Det er den store Bigfoot. Han går fuldstændig amok. Nej, der er han. Henning, pas på, ikke for tæt på. Nej. Ikke nærbilledet, Henning. Henning! Henning! Skal vi ud og dræbe din fucking Bigfoot? Det går, Henning. Jo. Ja, det er godt, Henning. Jeg tror bare, du skal tige stille nu, fordi nu nærmer vi os til Bigfoot. Han er derude et eller andet sted. Han er farlig. Han er... Han er rigtig klart. Han ser syg nok ud. Så tager vi den. Det gør Henning. Jeg kan høre ham derude. Ej, der er han. Betragt ham, mens han stadig lever. Fordi han dør. Nu skal han til ind i skoven. Kom, vi får løfter ham. Han skal nok være der et eller andet sted. Ej, en busk. Henning. Vi mobber bæstet. Det var fandme tæt på. Han går mok. Tilbage. Retreat. Det var fandme tæt på, Henning. Nu er det hans tur. Nu har vi ham, Henning. Nu har vi ham. Ingen våben. Ingen våben. Så tager vi ham. Au. Au. Han går efter løgne, Henning. Løb.